原虫。Hvad så alle sammen? Velkommen til Skovbo News. Det er anden sæson med mig. Jeg har ikke min kæreste Ben med mig mere, men vi har ham som minde heroppe. Søde Ben. Han var simpelthen for dyr at have med igen. Men vi har fået en ny partner. Han går ved navnet Mark Bastholm. Han kommer her. Åh. Hvad så det her? Ja. Woo! Vi er klar på den her uge, ikke? Vi er fucking klar. Det bliver lækkert. Vi kommer til at se en masse fra den her uge, hvor vi arbejder med teaterkoncert. Vi kommer til at besøge de forskellige spor, se processen, se hvad de laver. Og i dag kigger vi på teatersporet og ser hvad de laver. Og vi har et interview klar her. Det kommer med Oliver og Mark. Okay, tusind tak til Louis. Jeg har fundet teaterlærer Oliver Olsen. Oliver Olsen, hvad laver I i teater? Jamen, vi laver en masse teater. Vi har 9 scener, der skal laves til årets teaterkoncert. Og blandt dem er der en sportsborgscene med 20 elever. Så har vi 28 elever på teater. Så der bliver øvet en masse med rigtig mange elever hele tiden. Så hvis man er teaterelev, så øver man ikke nødvendigvis non-stop, men fra klokken 9 i morgen til 22 aften, er der ligesom øvetider. Hvis man er lærer eller instruktør på teater, så arbejder man så fra 9 i morgen til 22 aften. Ja. Er det ikke hårdt at lave så meget teater på én gang? Ja, det er lige før. Det hårdeste, det er at skifte mellem scener. Så hvis man lige har været halvanden time nede i Diamanten med 7 piger, der skal spille middelalderne kvinder på et spa-hotel, og så bagefter så kommer man op i lokal A til et par gutter, der skal sidde og spille FIFA og være kæmpe bros. Det er ligesom det er lige sådan et skift, man lige skal lave, i forhold til, hvordan man instruerer. Hvad tænker du, at eleverne vil få med? Altså, jeg kan huske det fra, da jeg selv var givet overmedarbejder, at eleverne, og særligt teatereleverne, simpelthen, det var sværere at blive smidt i seng efter teaterkoncerten, fordi de blev grinere. De hoppede i roller, de blev sjove. Og ud over det, så tror jeg, at for alle elever, der kom op på scenen, så det der med at stå foran 500 mennesker, og hvad er det, vi når op på sådan noget, 1500 i alt det. Det giver lige lidt ryggrad. Ja, det er en oplevelse, man husker. Jeg vil sige tusind tak, fordi vi måtte låne Oliver Olsen. Tak til Mark Bastholm og Oliver Olsen med et legendarisk interview. Altså, det var toppen, kongen, kronen. Nu går vi videre til en lille bid af processen nede i teater, og så lidt af, hvordan det foregår dernede. Kong, vissel. Jeg har fanget en elev her fra teatersporet. Hvem er det, jeg sidder med? Du sidder med Willy fra teater. Ikke lavet Willy, som også bliver kaldt. Yes, det er godt, Willy. Hvad har I fået dagene til at løbe med herhen i dag og i går? Jamen, vi har øvet nogle teaterscener, som vi skal fremføre til teaterkoncerten. Så det skal nok blive fedt. Glæder du dig rigtig meget til det? Det gør jeg. Det kan jeg godt forstå. Vi stiller videre. Ja! Hvem sidder vi med her? Cha-cha. Cha-cha, hvilket sport er du på? Sport. Er du god til sport? Ja. Hvad laver I? Lige nu sidder jeg lige og laver missionstræning. Du ser god ud til det. Er du stærk? Ja, jeg er stærkere end din far. Min far kommer til at se det her? Ja. Jeg elsker ham virkelig meget. Min far? Ja. Og min lillebror? Ja. Jamen, du ser godt ud. Jo, tak. Medie Mark. Ja. Jeg vil også gerne være stærk. Som I kan se på optagelserne i teaterstykket, vi laver vores eget. Det kommer her. You are dead to me, cause what you said to me cut so deep, and now you're dead to me. Dead to me, you were a friend to me, but
Hvad er altså mit navn? Det er Torben Bautista. I dag så står jeg så min LLV 20BT fra Navtech, som jeg spiller med mine travler. Det her søger en kæreste. Det er godt humør. Hun må godt være lidt rød i kulør og lidt i hår måske. Og så skal hun kraftedeme ikke være fra Sjælland, det er helt 100. Hej, jeg hedder Jeanette. Jeg er fra Amager og arbejder ude på den blå planet til daglig. Jeg søger en landmand til at passe på mig, til at tage sig af mig og elske mig for den, jeg er. Hej. I dag der skal vi til Tysted, hvor vi skal lede og se på Torben og Jeanette, der skal filme kærligheden. Hvem satan er det der, du? Ej, det skal være jo. Hold kæft, hvor hun bærer mig ved. Hej. Hej. Jeg hedder Jeanette. Hej, jeg er 21 år. Ja, okay. Kommer fra Amager. Amager? Ja. Ej, det går fandme ikke. Er det ikke okay? Nej, jeg kommer fra Thy. Du skal fandme fra på Nordjylland. Det er helt 100. Hvad så? Var det ikke det, du regnede med? Du forstår bare ikke, hvor man skal være fra Amager. Amager, det er jo et fint sted. Nej. En sød pige, jeg har jo snakket med hende. Jeg synes altså lige, vi skal tage dig ud igen. Og så lige kan møde en rigtig lige. Og så skal jeg altså lige ud og have nogle bajer først. Hvad så? Hvad skete der? Jeg blev bare lidt påvirket over, at du sagde, at du var fra Amager der. Men jeg er jo ikke bare fra Amager. Jeg kan jo godt lide traktor og alt muligt. Kan du lide traktor? Jeg elsker traktor. Hvad er en yndlingstraktor? Det er John Deere. Er det John Deere? Er det også din? Ja, det er det sat, men godt nok, det er du. Altså, hvis den spillefilm ikke vinder en Oscar, så ved jeg ikke, hvad vinder en Oscar. Det var legendarisk. Konge spillefilm, ikke? Den finder du ikke andre steder. Landmand søger kærlighed, Skovbo Edition. Altså, vi er different her på Skovbo. Det har været en travl dag, en hård dag. Det var fuldstændig legendarisk dag. Nu skal jeg få mig op og sove, tror jeg. Vi er selvfølgelig ikke trætte. Vi er aldrig trætte her på Skovbo. Altid i gang i den engagerede. Ja, fucking engageret. Er du ikke bare assistent? Kong, Louis, Kong, Louis, Kong, Louis. Vi siger tak til Mark Dastholm og Louis Vessel herfra. Her kommer auto. Nej, nej, nej.